cellemembrans arbejde er at beskytte og bestemme, hvad der må komme ind og ud i cellen. Mitokondrier er cellens kraftværk. Fotosyntese og respiration, det er på en måde det modsatte, men alligevel ikke helt. I princippet er det faktisk bare respiration, som der er stærkere, eller sådan har mere energi end fotosyntesen. Lagerets job er at opbevare proteiner, som er til overs for dyrecellen. Cellekernen er den centrale del af cellen, som indeholder arveanlæg, gener og DNA. Generne styrer cellens arbejde og hvad den skal gøre. Ribosomerne oversætter de genetiske koder i cellen, hvoraf det laver de proteiner, kroppen har brug for. Det kaldes proteinsyntesen. Alle disse bestanddele flyder rundt i cytoplasma.